Hej som og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på Freakville i B. Jeg er altså D-ranket eller ranked downer for A til B, for at prøve at starte på en helt frisk, og for at vise de nye B-ændringer, eller de nye områder i B. Jeg tror videoen kommer til at hedde viser de nye områder i B eller et eller andet. Og det er egentlig mest også for at tage hensyn til jer i A og C, som ikke har mulighed for at se det. Og måske hvis du ikke har spillet på Freakville i lidt tid, så kan du se hvad der er blevet ændret, hvad der ikke er. Men i hvert fald så kan det godt være at jeg begynder at lave en Freakville serie herindefra igen. Hvis det lige bliver til noget, det kunne jo godt være at det blev til noget at lave Freakville content. Så jeg er i hvert fald begyndt at lave Freakville content herinde. Hen fra B i hvert fald. Men som vi nok kan se, så er hele midten ændret. Og der står en og flyver der. Ja, det er flot. Det var ikke tage så meget hensyn til. Men i hvert fald. Nå, vent hvad? What? Nå, jeg fik lige en vagtpil. Men i hvert fald hele midten her, den er ændret. Det der var det gamle spawn, hvor casinoer lå. Det er altså blevet ændret. Så det er sådan her det ser ud nu. Og jeg tror det er nogle Titan-celler der er kommet herned i B. Det ligner de Titan-celler vi har i A, bare i B. Det er sjovt nok. Men det tror jeg er de her celler der er her. Og det er jo egentlig stabilt nok. Altså det virker da fedt nok at der kommer nogle Titan-celler. Men midterområdet, jeg tror det blev rigtig sådan jumper-baseret, så eller hvad er det sådan prioritering er jumpers, altså man skal kunne jump her. Vagter versus fanger, hvor den så kan blive sluppet herned og så, det ved jeg ikke, skyde med buer på dem. Ja, er der noget. Men jeg tror det er noget sådan i den stil, mening med det der. Og så er der blevet kommer nogle celler herned og sådan lidt sjove ting. Men ja, i hvert fald så er casino jo også blevet flyttet. Og jeg har tjekket lidt op på hvor tingene ligger, inden jeg nu lige optog den her video, for at jeg lige kunne se det. Men casino det er blevet rykket hen til yard eller fodboldbanen herude. Og så lige her ved indgang til området ved fiskesøen der. Og her er jo Black Market. Så ligger casino bare lige her til højre. Så går du herop af de her meget smukke trapper. Og så herinde der er casinoet. Så kan man så spille sine poletter og alt det man altid har kunne gøre her. Så ja, det er meget fedt. Det blev rykket herind, så til jer der var i tvivl. Så der er også kommet det helt nye A+, eller ikke A+, nej hvad fanden snakker om, B+, og det er jo også herude i området, yard ting. Vent hvad? What? Har de der altid været der? De der vagtgange? Nå, ja det kan jeg ikke lige huske. Men B+, det fungerer lidt som A+, er jeg sikker på. Jeg har set nogle videoer med, jeg kan ikke lige huske hvilke, men jeg har set nogle videoer med det. Og så, ja, det er lidt dyrt, men det er nok det værd. Det fungerer nok rimelig meget som det i A. Jeg tror mere det er sådan, hvis du ikke har planer om at rank op til A, så skal du nok gøre det her, hvis du er på B-grinden. Yes. Men ja, det er min første video, jeg lige de-ranket fra A. Nu fik jeg også lige vist det rundt. Og jeg havde købt en celle herover, en madcam celle. De er ikke så nemme at finde. Jeg bliver dræbt lige om lidt. Ja, det er også fedt. Men herover i den her celleportal. Oh my god. Okay, jeg dør. Nej, men hvad? Nå, jeg døde ikke. Til BPMC. Jamen så bor jeg jo rigtig flot herinde.
i den her meget smukke celle med ingenting i. Og der er lidt seeds her. Det kan vi jo lige prøve at plante. Jeg prøver bare at blive lidt sådan rig i her i B, fordi at jeg kan ikke finde ud af rigtig at grind i A. Så nu prøver vi i B, og måske komme i B+. Det vil i hvert fald være en meget god mulighed, hvis at det kunne ske. Så vi sætter lige vores seeds her. Ej, men hvor er det bare smukt. Hvor er det bare smukt. Jeg kan heller ikke tage min kits endnu. Det er desværre. Men så fik jeg jo sådan en rigtig flot arrow ting. Det er meget fedt. Vi kan lige prøve at gå herud og se om, vagtvolden eller vagthuset det er blevet taget. Altså VB ind i B. Ja, gå nu væk. Okay. Det var også rimelig noget det der, men det står der, jeg kan klemme B. Nå. Ja, godt. Hvad? What? Nå. Yeah. Okay, fint nok. Fair nok. Vagtwallene. Jeg kan ikke lige huske det her, det ændrer meget siden det jeg kan huske. Nå, men så det er bare herop. Og pengeskabet. KB vinder. Okay, jeg kan ikke huske hvordan det der fungerer. Så kan ikke okay, ja, okay, undskyld det der sker i den her video. Jeg kan virkelig ikke lige huske hvordan man gør det. Man skal bruge et koben for at gøre det her noget. Okay, fint ikke. Og hvor var det nu man købte et koben henne? Et koben henne? Var det ikke ude i Yard? Herude? Der var der en portal der blev fjernet her. Spændende. Var det ikke herude, men det var jo. Og så var det herinde, tror jeg. Måske. Var der ikke en eller anden NPC man kunne købe det for? Ham her, jo. 7.000. Okay, gider vi ikke. Men jeg tror faktisk også allerede den blev taget i starten. Jo, okay, den er blevet taget i starten. Men jeg ved ikke hvor meget mere der er at vise. Jeg synes jeg fik gennemgået det her sted her i midten. Vi kan lige prøve at se på det igen. Det er sådan byggeplads ting. Meget spændende. Så ja. Jeg ved ikke hvor meget mere der er over det. Hvad fanden er det her? No pp. Sejt. Men ja. Det var den rundvisning af de her nye områder i B. Hvis I godt kunne lide videoen, så må I jo meget gerne like den. Det vil da betyde meget. Og så skriv en kommentar på videoen. Og så, jamen, så ses vi jo bare i en anden video. Hej.